Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Okay, fint. Jeg vil lige starte med, jeg skal lige fortælle jer om et foredrag, jeg skal holde til efteråret. Men først der vil jeg sige, ligesom optagten til det. Ja, jeg hedder Anita. Så skal du have det opkommet. Jeg hedder Anita, og jeg har gået i studiegruppen i Kilden. Her til september har jeg gået i 10 år. Og det har været en stor udvikling for mig. Jeg har læst værket nok 2,5 gange, vil jeg sige. Og jeg får noget nyt ud af det hver gang. Og for 3 år siden, hvis I var her, så har I også hørt mig sige, at det kan være lidt svært at komme i gang med det. Men læg bogen, så I kan se den. Så kan man komme i gang. Det er virkelig dejligt. Men jeg vil lige sige, at jeg kendte faktisk ikke ret meget til Martinus, da jeg startede. Så på de 10 år, der har jeg lært ufatteligt meget. Men som Martinus også siger, man er jo sulten efter at lære noget. Og jeg er altså ikke blevet med det endnu. Og det håber jeg heller ikke, at det er det her. Det første, jeg hørte om, det var reinkarnation. Og det er jo en kendsgerning, som Martinus siger. Og hold da op. Det var bare den sidste brik, der faldt på plads. Nå. Men nu vil jeg fortælle lidt om... Ja. Kan alle se mig? Ja, det er godt. Reinkarnation, det er noget, jeg vil fortælle om til foredraget. Og det er, og det vil jeg også fortælle om ud fra symbolet 11. Det er jo fantastisk. Det er virkelig fantastisk, at vi kommer igen og igen og igen, og kan gøre det bedre og bedre og bedre. Og nu vi lige talte om krigen før, så tænker jeg også, hvor mange år er det siden 2. verdenskrig var her, og alt den ondskab, der var der. Det er jo også nogen, der kommer igen. Det var lige en sidebemærkning. Til foredraget vil jeg også tale om retfærdigheden. Og det er jo karmaloven. Og der vil jeg bruge symbol 16. Jeg tror ikke, det står her. Jo, det gør det. Det er det lille med det hvide kors, altså jeget. Så er der livets love. Det er erfaringer. Det er de erfaringer, vi gør os. Og der vil jeg også støtte mig til et symbol, som hedder nummer 31. Og det tror jeg heller ikke lige er her. Men det er det med 13, hvis I kan huske det. Hvis I har set symbolet med de trin, man står på. Og der kan man jo ikke gøre for, hvis man står på et højere trin, end de mennesker, man møder til daglig. Så kan man jo ikke gøre for, at de ikke ved. Og jeg tager altid gerne eksemplet med en elev, der går i første klasse, kan ikke udregne det, en 6. klasses elev kan. Men er det fordi, at første klasses eleven er dum? Det er det ikke. Og det er fuldstændig det samme her med os mennesker. Der er ingen, der er dumme. Der er faktisk ingen, der er dumme. Det er der ikke. Men der er rigtig mange af os alle sammen, der ved lidt. Og så er der nogen her i salen. Vi ved jo meget. Så skal jeg også fortælle om logisk. Og det er jo altså det, jeg er så glad for med Martinus. Det er hans logik.
Og det adskiller så også meget fra, hvad man ellers hører i Bibelen. For eksempel, der er mange gode ting i Bibelen, men der er også mange, Guds veje er uransagelige. Og det er der ikke i Martinus' tredje testamente. Man forstår det. Det er logisk, det han forklarer. Så det er jo også en udvikling, og kan se det logiske i det. For ellers så fejrer man det jo af bordet og siger, det er pjat, det er naivt, og det kan vi ikke tro på. Det er der måske nogen, der vil sige er dumt, men nu har vi jo trappetrinene. Man er ikke klogere, end man er. Sådan er det. Men det var faktisk, hvad jeg ville sige omkring det. Så jeg vil lige sige, at der er nogle spørgsmål. Det skal der ikke være.